Rap og Honning-Krukken. En morgen, da Willy Rap kom ned i køkkenet for at få morgenmad, var hans mor ved at blande mel i en stor skål. Sagde Willy. Skal du til at bage en kage, mor? Nej, men den er ikke til dig i dag, min lille Rap. Det er nemlig en kage til mor. Men da hun så, hvor tilfreds hun blev, skyndte hun sig at sige: hvis der bliver noget honning til over, så lover jeg at smøre en honningmad til Mary Pickles. Det måtte Willy Rap være tilfreds med. Da han var færdig med sin grød, sagde hans mor pludselig: hvor ærgerligt, der er ikke mere honning. Vil du ikke nok være sød og løbe ned i byen og hente noget mere? Willy Rap var straks parat til at hente noget mere honning. Han tænkte selvfølgelig på sin honningmad, så derfor tog han sin hue og skyndte sig ned i byen. På vejen mødte han sin ven Iva Vi. Nej. Men Iva Vi kom hele tiden nærmere og nærmere. Mange tak, herr Goofy, sagde Willy Rap, da han fik Honning-Krukken pakket pænt ind i et stykke papir. Og så fulgtes de to venner ud af butikken. Da de havde gået et lille stykke vej, sagde Ivan: Du, Willy Rap, tror du, at jeg kunne få lov til at se Honning-Krukken? Det kunne Willy Rap ikke se. Nej. Så han åbnede pakken, så de rigtig kunne se den dejlige honning. Så spurgte Ivan: Du, Willy Rap, tror du, at jeg kunne få lov til at snuse lidt til honningen? Det kunne Willy Rap heller ikke se noget galt i, så han åbnede Honning-Krukken, og de to venner snusede til den dejlige honning. Hvor det duftede dejligt. Så sagde Ivan: Du, Willy Rap, det ville være dejligt at smage lidt på den, ikke? Og Willy Rap tænkte, at når hans mor alligevel havde lovet ham en honningmad, så gjorde det nok ikke noget, hvis han tog den honning, der ellers skulle bruges til honningmaden, og delte den med Ivan. Derfor tog Ivan lidt og snus i sit næb, og det samme gjorde Willy Rap. Det smagte af pik. Og så sagde Ivan: Willy Rap, det smager vel nok godt. Kunne du ikke bare smage lidt på mig en lille bitte smule til? Men før Willy Rap kunne nå at svare, hørte de en høj summende lyd. Rap! Har du set alle de honningbier? råbte Willy. Kom, lad os løbe, bier. Vand! Afsted! Og så løb Willy Rap og Ivan alt, hvad de kunne, mens hundredvis af bier fløj efter dem. De løb forbi politibetjent Øves hus, de løb forbi Ivans hus, men bierne kom hele tiden nærmere og nærmere. Da de løb ind på gårdspladsen, hvor Willy Rap boede, faldt han over en sten. Han tabte Honning-Krukken, der gik i 1000 stykker. Nej. Og i næste øjeblik faldt Ivan over ham, lige så langt han var. Au! Rap, nu er det sket med os, råbte Willy. Kom og hjælp os, råbte Ivan. Au! Og så mærkede de pludselig begge to, at de blev løftet op af en, der var meget stærk. Det var Willy Raps far, der havde set, der var noget galt. Og nu bar han dem ind i køkkenet og lukkede døren. Nej. Nu gik han hjem med naboen og slæbede under, hvad de sad Rapsbarili var ved. Rap! Mange tak skal du have, far, sagde Willy. Ja, mange tak, sagde Ivan. Så stillede de sig alle tre hen ved vinduet og kiggede ud på Willy Rap, der var i fuld gang med at suge al honningen i sig. Mary Pickles fik alligevel ikke sin kage den eftermiddag, og lille Willy Rap fik ikke pik, men det er jo heller ikke altid, man får, hvad man ønsker sig, vel? Godnat. Slut.